Aarhus Rundt. Aarhus Logistikcenter AS er en moderne logistikvirksomhed, som udbyder en lang række specialiserede og skræddersyede logistikløsninger til kunder. Det kan være terminalhåndtering, oplagring og distribution af varer via Aarhus Havn. Vi besøgte havnen og direktør Jørgen S. Nielsen, som fortalte om dagens opgave. I dag er det fredag, og om fredagen der har vi normalt skibsanløb fra Baltikum fra Klaipeda. Kommer ind til Aarhus kl. 13, og skibet er et stort, nyt, moderne skib, som man faktisk kan stille klokken efter det. Vi skal losse en del container i dag, og vi skal laste en del trailer og landbrugsmaskiner. Der står gamle landbrugsmaskiner, de bliver købt op af folk fra Litauen, og firmaer over i Litauen, de kører rundt hele tiden og kører op her. Og det vil I se ud på havnen nu her om lidt, der er rigtig mange, og det er faktisk først begyndelsen af sæsonen nu her, der kommer mange flere hen ad vejen. Her ser vi et udpluk af vores last til Baltikum. Landbrugsmaskiner, der går en mængde både nye og gamle landbrugsmaskiner derover hver evig eneste uge. Som jeg har fortalt før, så er der firmaer, der køber brugte maskiner op herovre. Der er også nogle, der køber nye, og de bliver sendt over. De bliver sat i stand derovre, og så bliver de brugt derovre, som de er nye. Jeg har både nye og gamle, og her har vi nogle af de gamle, så. Jamen, det vi ser nu, det er, at som I ser, så sejler skibet jo mere eller mindre sidelands, fordi der ikke er så meget plads derhenne. Havnens folk står og venter på, at trosserne skal, eller kastelinerne skal komme i land. Og så trækker de så til at starte på, trækker de springen ind. Springen, det ser I lige om lidt, det er det, der går i land længere hen, og så bruger de så springen til at bremse færgen med. Senere så kommer der så fortøjninger i land herinde og helt hen frem. Men han har ikke mere, han har 60 meter foran sig, og det er ikke ret meget på et skib, så derfor så sejler han mere eller mindre sideland til. Og han derhen der er tegnet streger på kajen, og han har et punkt på sit eget skib også, og han har selv været ude at lave en streg på kajen der, så han ved præcis, når de punkter over for hinanden, så passer det med at rampen, den kan gå ned og er næsten vandret. At når skibet her kommer ind, så smider den en kasteline i land. Og på den kasteline, der binder man sin fortøjningstrosse på. Så tager vi kastelinen, samler den op her, som vi kan se lige om lidt, sådan en kugle. Den svinger de ind, og den skal man lige passe på, at man ikke bliver ramt af, for den slår ret hårdt. Så hiver man alt, hvad man kan i den, indtil man kommer til, hvor trossen er sat fast. Den drejer selvfølgelig rundt. Så tager man tørner omkring kapstanden, og så hiver man trossen op. Sådan en tross, den kan være rigtig tung. Det kan også eventuelt være en stålvejer. Og så får jeg ikke ondt i ryggen, så kan jeg lige bruge det her spil, og så kan jeg smide hen over en pullert. Sådan, fik så færdig. Klar til næste. Søren, hvordan ser det ud med dig? Det ser godt ud, solen skinner, og der er masser af plads herude. Nå, men det er okay nu. Man mangler lige lidt endnu agt over. Nu har skibet jo fået fortøjningerne i land, og det betyder, at nu kan den så slække og stramme de forskellige fortøjninger, så den får afpasset, så den ligger lige præcis på det rigtige punkt, før den begynder at tage rampen ned.
alle de container, vi ser her, det er noget, der skal losses i Aarhus. Normalt tager man den med kran, men i og med, at vi ingen containerkran her, har herude, så kommer de på de her vogne, som hedder Mafi-vogne. De er lavet af et firma, der hedder Mafi over i Finland. De kalder dem også terminalvogne. De kører sig i land, og der holder en containertruk, og der holder nogle biler, og venter på at køre ud på containerterminalen. Containerne. Mafi-vognen, de bliver så stavlet igen, og fire i højden, og så går ud med skibet igen herinde for 2,5 timer. Vi fik lov til at komme op på broen på Tor Corona og høre lidt om, hvordan denne store båd blev sejlet ind i Aarhus. Og vi talte med kaptajn Jesper Daggaard. Det har en cockpit-bro ud, outlay. Og her er det radar, som vi har to. Og så har vi en ægtisk i midten, det er et elektronisk søkort. Og her i midt imellem de her to stole, så har vi manøvrefunktionerne med bogtoster og hovedmaskiner og maskintelegrafer, styrmaskiner og kompas, gyrokompas, feature, altså udrustning der, hvor vi kan når vi stiller ind i forskellige afseende. Når man sejler ind i Aarhus Havn, hvor mange skal der være her på broen for at sejle ind? Ja, så grundbesætningen, som vi er, når vi sejler ind, der er jeg som kaptajn, og så har jeg som regel min overstyrmand med os. Hvis overstyrmand ikke er med, så er det en anden styrmand. Vi er altid to officerer, og så har vi et udkig og rorgænger ombord. Som vi, den sidste lille stykke, vi har jo en autopilot, som vi i og for sig selv sætter ind kursen på hele tiden, men så går man over til manuel styrning, så de styrer på ordre og kompas og rorudslag. Og vi har ombord, så har vi to hovedmaskiner, styrbord og bagbord, vi har to roer, og så har vi to bowthrusters. Og bowthrusters, det er, kan vi sige, ja, propeller, som vi har forude, og det er de her, som man styrer herfra. Den samme udrustning, som er her, har vi ude på hver eneste en af vores brovinger. Der, når vi manøvrerer til og fra kaj, så står jeg derude og håndterer skibet i alle afseende. Hej, hej. Velkommen til Aarhus. Tak skal du have. Det er første gang med Tor Corona, ikke? Det er første gang med Tor Corona. Men du har været der før? Jeg har været der mange gange før. Så jeg kender havnen og forholdene. Sejlet med Finnlines? Jeg har været skipper i Finnlines i mange år og sejlet med flere af deres skibe. Nogle af dem har vi været her i Aarhus. Ja. De kommer jo. Finnlines kommer 2-3 gange om ugen. Så de kommer mange gange, kan man sige. Mm. Så godt. Men du har nogle papirer til mig. Jeg kan se, dem tager jeg her. Ja, klareringen, som er klar. Så lad os gå over til. Tak skal du have. Ja. Og så er der crewliste og det hele. Ja. Der kan man så se, hvad I har i rummet også, ja, cigaretter og spiritus. Ja, spiritus har vi jo ikke så meget i rummet, håber jeg. vi har lidt mere last, end vi faktisk normalt har ud fra Aarhus af. Så jeg vil tro, at i dag, der er vi færdige 15:30 til afgang. 15:30, ja. Cirka, ja, lige præcis. Så det er... Det tager lidt længere tid end det. Normalt så er vi ude klokken 2:30 eller sådan noget. Ja, det vil vi jo 2:30 skal vi gerne. Vi skal være i Fredericia i middagstid. Men der er meget last i dag. Jamen det er da godt. Ja, det er positivt. Det er vi jo glade for. Det er positivt. Så, kan du nu have en god rejse videre? Tak skal du have. Vi ses igen. Ja, det gør vi. Du kommer tilbage om 14 dage. Ja, i hvert fald om 14 dage. Tak skal du have. Tak skal du have. Hej. Det vi har oplevet nu, det er anløbet af Tor Corona, fra hun blev modtaget af bådmændene, og fortøjningerne kommer ind. Vi losser skibet, får det lastet igen. Vi har været ombord og møde kaptajnen og få indklareret til toldvæsenet. Og nu venter vi. Skibet ligger i cirka 2 til 2,5 timer i havn, så vi går og venter på nu her, at vi får al lasten ombord igen. Skibet det kommer normalt minimum hver 14. dag, samtidig hver uge om fredagen til Aarhus. Og
ja, vi har store mængder af last. Herefter går den fra Aarhus til Fredericia, som egentlig er hovedhavnen for lastningen til Baltikum, hvor DFDS har alt kontor nede. Fra Fredericia sejler den videre til København, hvor den så vil være i morgen tidlig. Og så sejler den videre til Klaipeda, hvor den er på søndag omkring middagstid.